står i en situation, hvor danske etniske hjemgående husmødre, de får ikke nogen kontanthjælp eller andre former for understøttelse. Men samtlige gifte migrantkvinder med arabisk kulturbaggrund, de er i dag på offentlig forsørgelse, selvom de ikke har tilknytning til arbejdsmarkedet og heller aldrig vil få det, fordi de er meget dygtige til at holde sig udenfor. Det er også et alvorligt angreb på vores arbejdskultur. Så har vi også en meget alvorlig trussel for det, vi kan kalde for den totalitære islamiske statsform. Vi har haft et opgør med kommunismen og nazismen, som begge to var fascistiske bevægelser. Og hvad er egentlig fascisme? Fascisme er en regeringsform og en bevægelse, der undertrykker, torterer og dræber sine egne borgere, ikke for hvad de har gjort, men for hvad de er. Jøderne blev dræbt af nazisterne, ikke fordi de havde gjort noget, der var mange af dem, der var dekoreret krigshelte fra 1. verdenskrig, men de blev dræbt, fordi de var jøder. Stalin myrdede mange millioner husmænd i Ukraine, fordi de ejede en stump jord. Pol Pot-styret, det kommunistiske Pol Pot-styre i Kambodja, myrdede folk, der gik med briller, fordi de var intellektuelle, og intellektuelle var statsfjender, havde man dømt dem til. Og det samme har vi med islam. Islam forfølger og myrder kristne, alle ikke-muslimer, de undertrykker kvinder og alle andre, der ikke er rettroende muslimer. Der er tre sæt love i islam. Der er et sæt love for troende islamiske mænd. Der er et andet sæt love for B-menneskerne, som er troende islamiske kvinder. Og der er også et sæt love for C-menneskerne, som er undermenneskerne, alle der ikke er muslimer, og det er jøder, kristne, hinduer, ateister og andre. Og det er klart, man kan jo ikke få et demokrati, når ikke man har samme værdi, og derfor er der intet demokrati i de stater, hvor islam har statsmagten. Der er mange, der tror, at islam er startet som en religiøs bevægelse, og som senere fik en statsform inkorporeret. Men det er omvendt. Moderne islamforskning har vist, at islam startede som en militær erobringskult. Og i takt med disse erobringer, så udviklede man en kulturel og religiøs identitet senere. Så det er altså ikke rigtigt den islamiske legende, at profeten Muhammed i en klippehule modtog Koranen fra ærkeengen Gabriel, som da han var analfabet, det var han, kunne hurtigt diktere videre til folk, der kunne skrive det ned, således at Koranen i sin endelige og ubrydelige form omkring 20 år efter hans død, kunne blive sendt ud til alle verdenshjørner, sådan som den er. Det er slet ikke sådan, det er sket. Koranen er blevet til i mange hundrede år efter Mohammeds død. Der er faktisk koranfragmenter, som man har fundet, som er blevet til, inden han blev født. Nemlig den berømte Birmingham-Koran, hvor man har fundet nogle koranstumper i en gammel bog i Universitetsbiblioteket i Birmingham, som man har kulstof 14 dateret til en tid inden Mohammed blev født. Den tyske islamforsker, professor Gerd Buin, har betegnet Koranen som en frugtsalat af alle mulige tekster for det gamle Zarathustra-Persien, for det hellenistiske Grækenland, for antikens Rom, masser af jødiske og kristne tekster, og samtidig er selv den islamiske trosbekendelse hugget for samaritanerne, som har en trosbekendelse, der hedder, der findes kun én Gud, og Moses er hans profet. Og det er jo det, som oversat til islam vil sige, at der findes kun én Gud, og alle er hans profet. Så de første 70 år efter Muhammeds død, var der ingen, der hørte noget til ham. Der er ingen mindelser om ham overhovedet. Man mener, at han har været en historisk figur, men han var feltherre, han var general, og han var god til det, men han var ikke religionsstifter. Både de tre hellige bøger i islam, både Koranen og bogen om traditionerne, der hedder haditterne, og også bogen om biografien om Muhammeds liv, blev til flere hundrede år efter hans død, i modsætning til de kristne evangelier, som jo er skrevet af folk, der enten kendte Jesus selv, eller kendte nogen, der havde kendt ham.
der er Koranen skrevet af folk, der aldrig nogensinde har haft nogen forbindelse med profeten. Ifølge den islamiske legende, så er, var der en kalif, der hed Uthman, som 20 år efter Muhammeds død kunne sende 9 enslydende koraner ud til 9 af de store byer, som de arabiske hære havde erobret på det tidspunkt, Bagdad og Damaskus og andre steder, hvor man havde bastioner, og der ligger de 9 koraner faktisk den dag i dag. Men 2 tyrkiske koranforskere, som er ansat ved Topkapi-museet i Istanbul, har haft adgang til dem. Vestlige koranforskere må ikke gøre det. Og da de her tyrker kom tilbage efter at have undersøgt de her 9 koraner, der ligger rundt omkring, der kunne de sige, at for det første er de ikke udsendt 652, de er udsendt mange, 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 mange år senere. Og de er vidt forskellige. De er blevet ændret, og de er blevet streget over og skrevet om i tidens løb. Og nogle af dem ejer kun 20% af de tekster, der er i den moderne koran. Så det myten om de enslydende koraner, og at islam har været det samme lige siden profettid, passer ikke. Koranen og de andre hellige skrifter er blevet lavet om i en uendelighed op gennem århundrederne, og den koran, der er gældende i dag, er fra 1924, og det vil sige, at den engelske prins Philip er ældre end den koran, der gælder i dag. Så det, der er problemet for os, det er jo, at muslimer er forpligtet i koranen, og det, de er forpligtet til først og fremmest, det er det, man kalder jihad. Det betyder jo ikke, at man er forpligtet til at skære hovedet af sine kristne naboer. Jihad betyder anstrengelse eller indsats. Men om det er vejen til himlen, hvis man gennemfører jihad. Men det kan gennemføres på 3 forskellige måder. Den fineste jihad, det er at være i krig for alle, og helst dø i krigen. Så er der man med ekspresfart direkte op i paradiset. Men bare det at kæmpe og være med i en hellig krig for alle, det er også adgangsgivende til paradiset. Det næstfineste, men også adgangsbillet, det er at missionere for islam. Så hvis man kan omvende kristne hunde eller jøder eller andre til islam og den rette tro, så er det også adgangsgivende. Og man bør ikke engang have resultater med det, det er bare anstrengelsen, det at man kæmper for at få nogen omvendt, det ser alle med velvilje på, og så kommer man også i paradiset. Og den sidste måde, det er den, der plager os i dag, det er finansiering. Den, der finansierer en hellig kriger, som der står i de hellige skrifter, ved at give ham en hest, svær og skjold, og en brynje, og, eller på anden måde gør ham i stand til at være kampdygtig, vil også få adgang til paradiset. Og det er jo den måde, de rige arabiske milliardærer kommer i paradiset på, og det var den måde, de kunne finansiere det store angreb på World Trade Center og Pentagon i 2001, ved at det var ikke den officielle arabiske stat, men der findes jo flere tusind saudiarabiske oliemilliardærer, og de er sluttet sammen i nogle store finansfonde, og det var dem, der finansierede anslaget, og de har så skaffet sig adgang til Allahs paradis på den måde. Det, der er problemet for os, det er, at nu bor der så mange muslimer i Vesteuropa, at det presser vores demokrati. Vi har en undersøgelse, som er nogle år tilbage lavet af den amerikanske meningsmålingsinstitut, der hedder PEW Pew, som undersøgte muslimers politiske holdning i de 8-10 største EU-lande. Og man stillede dem spørgsmålet, har I lyst til at fortsat leve i en demokratisk retsstat, som I gør nu, eller vil I gerne have den udskiftet til en islamisk formynderstat, hvor sharia-loven gælder? Og man skulle jo tro, at folk, der havde været her i flere generationer, var så glade for demokratiet og ytringsfriheden og de mange friheder, der fører med demokrati og retsstat, at det ville de slutte op om, men det gjorde de ikke. Mere end halvdelen af de adspurgte, hvad enten det var første, anden eller tredje generations muslimer, sagde, at de ville gerne have den demokratiske stat udskiftet med en islamisk formynderstat. Det var jo uhyggelige tal, men politikerne kunne ikke rigtig tage sig af det.
så var det den vesttyske, eller den tyske Wirtschaftszentrum Berlin, som er et andet anerkendt meningsmålingsinstitut, som gjorde det samme. De kom til samme resultat, og i Danmark var det endnu værre, fordi lige omkring før 2010 eller deromkring, der foretog Wilke fra Jyllandsposten en undersøgelse for de danske muslimer. Og der kom man til det resultat, at 66% ønskede den danske retsstat og demokratiet udskiftet med en formynderstat. Og så gentog man undersøgelsen her for 2-3 år siden, og der nu er det steget til 77%. Og det er et meget alvorligt trussel for det danske demokrati, at folk, der bor her midt i et demokratisk smørhul, simpelthen ikke vil vide af det, fordi de er bundet til en statsform, der blev udviklet inden Gorm den Gamle blev konge i Danmark. Og der bliver vi altså nødt til at gøre noget ved det, men der er ikke rigtig nogen, som tager sig af det. Det er en stor fare for vestlig kultur og livsform. Men det er ikke truslen fra det totalitære islam, som truer os. Men det er benægtelsen af dens eksistens. Det er det, vi vender ryggen til den. Vi lader som om, den ikke eksisterer. Og det er en bevægelse, der stammer helt tilbage fra det store attentat mod World Trade Center i 2001. Hvad skete der der? 2 dage efter, at det var sket, trådte præsident Bush frem. Han var ikke ude at besøge de forbrændte og sårede mennesker på hospitalerne. 3.000 mennesker døde jo ved det attentat. Nej, han besøgte en moské. Og efter han har besøgt moskéen, så træder han frem foran moskéen med alle mullaherne bag ved sig og holder en tale, som blev tv-transmitteret til hele verden. Og der siger han, nu skal I jo ikke tro, at det her forfærdelige attentat har noget som helst at gøre med islam. Islam er jo fredens og kærlighedens religion. Nej, det er ensomme ulve og afsporede mennesker, der har foretaget det her. Og dermed skabte han Bush-doktrinen, som gik ud på, at man aldrig må kritisere islam for dens ugerninger. Man skal kun kritisere og bekæmpe terroristerne som et anonymt masse, men det må ikke kæde sammen med islam. Og alle har fulgt den linje lige siden. Det gælder Obama, Merkel, tidligere franske statschef Hollande, det gælder Thorben Schmidt, og det er Løkke. Hver gang de har måttet op på talerstolen og nedlægge blomster og tale om terroroffer, som har været Allahu Akbar ofre, altså ofre, der er blevet slagtet i Allahs navn, så har de ikke talt om islamisk terror. De har talt om mørkets magter og ensomme ulve og uhyggelige kræfter, der har hijacket fredens og kærlighedens religion. Man har aldrig turde pege lige derhen, hvor pilen eller skulle pege hen. Vi har næsten hvert år de sidste 6-7 år haft globalt 2.000 Allahu Akbar attentater om året. Det vil sige attentater, hvor udåden vis til alle. Der er omkring 40.000 ofre, 20.000 dødsoffer og 20.000 lemlæstede næsten hvert år. Vi kunne jo frelse både vores folkestyre og retsstat, hvis vi erkendte truslen for de islamiske, fascistiske samfundsmodel og reagere offensivt på det. Men det gør vi ikke, fordi vores politikere er meget bange for det begreb, der hedder islamofobi. Det var jo sådan for 40 år siden, at hvis man blev hængt ud som antisemit, som politiker, så var man færdig. Sådan er det ikke mere. Nu bliver man nærmest rost for det. Man skal bare huske at sige, at man er antisionist, så kan man være alt det jødehader, man gerne vil. Men i dag er det islamofobi, der er det farlige. Hvis en politiker bliver hængt ud som islamofob, så er man en død politiker. Men vi har en mand, der har taget et rigtig godt opgør med islamofobi ud fra et kultursynspunkt. Og det er den britiske religionsforsker Dr. Jonathan Sacks. Han er også rabbiner, han er jøde, og han er en meget efterspurgt rådgiver til regeringer og forskellige politiske forsamlinger. Og han holdt for nogle år siden en tale, I kan finde på nettet, til den europæiske parlament, hvor han talte om racisme og antisemitisme, og også om islamofobi. Og han sagde, og jeg citerer fra talen, som jeg har set med stor glæde på nettet, han sagde til parlamentarikerne i EU, man er ikke antisemit, fordi man ikke kan lide jøder. Og han er selv jøde. Fordi, sagde han, vi har jo alle sammen nogen eller noget, som vi
af en eller anden grund ikke bryder os om. Så man er ikke antisemit, fordi man ikke kan lide jøder. Men man er antisemit, hvis man vil fratage jøder de rettigheder og de privilegier, som andre mennesker i samfundet har. Retten til livet, retten til arbejde, retten til at have en familie, retten til at bevæge sig frit og tale og tænke og tro frit. Så er man antisemit, og så er man racist. Og hvis vi anvender denne ganske udmærkede definition over på islam, så kan man jo sige, er der nogen i Danmark, der ønsker at fratage muslimer livet? Ønsker vi at fratage dem retten til arbejde? Nej, tværtimod, vi vil gerne have, at de arbejder noget mere. Ønsker vi at fratage dem retten til at have familie og til at ytre sig og have deres egen religion? Nej, det gør vi ikke. Vi ser dem meget gerne som borgere i det her samfund, hvis de lærer vores sprog, hvis de er selvforsørgende, og hvis de respekterer og accepterer Danmark som en demokratisk retsstat. Og det er lige til sidst der, at problemet ligger. Derimod, så er der et begreb, som vi kan kalde for kristofobi, som er særdeles konkret og nærværende i modsætning til islamofobien. Der sker i øjeblikket en systematisk forfølgelse af kristne og også af jøder i alle islamiske samfund overalt på kloden. Mellemøsten er snart fuldstændig tømt for kristne. Og vi skal jo ikke glemme, at hele Mellemøsten og landene i Nordafrika var jo kristne lande, indtil islam slog igennem omkring 700-tallet. Hvis vi for eksempel bare ser på et enkelt land, Egypten, det lykkedes ganske vist Egypten at fjerne den muslimske paraplyorganisation, som ligger over alle muslimske terrororganisationer, Al-Qaida, Islamisk Stat, nemlig det muslimske broderskab. Dem fik de fjernet, men de er så stærke, det muslimske broderskab i Egypten, så militærregimet måtte give dem en trøstpræmie. Og trøstpræmien var et jagttegn til at jage kristne hele året rundt. Og det gør de så. Kirker bliver brændt ned, kristne bliver myrdet og forfølget og forfulgt og fordrevet. Og det betyder så, at det i Egypten skal man have en statstilladelse for at bygge en ny kirke, fordi den gamle er blevet ødelagt, eller bare en ny kirke, og det får man ikke mere. Når der sker attentater mod kristne, som ofte ved, hvem deres attentatmænd er, det er jo de islamiske indsatsgrupper der, og stormtropper, som jager dem, så ved de, hvem de er, og melder dem til politiet. De bliver også anholdt, de bliver forhørt, de bliver aldrig sigtet eller tiltalt, men de bliver lukket ud af bagdøren i friheden igen. Så der er en uofficiel, men stærk kristen forfølgelse, ligesom i de andre lande, også i Egypten. Og hvor selvfølgelig skal vi i Danmark standse alt bistand til Egypten? Hvordan kan vi sende danske skattekroner til et land, der forfølger vores kristne brødre og søstre i et land? Vores næste er ikke alle mennesker på jorden. Vores næste er først og fremmest kristne medborgere i andre lande. Og derfor burde vi standse vores bistand til Egypten for at give dem en lærestreg. Vi blandt andet sender vi 30 millioner kroner om året til Egyptens skolevæsen, og der er ingen grund til, at vi gør det, så længe at de forfølger vores kristne fæller dernede. Desværre har vi den dårligste pave nogensinde i historien, som fuldstændig har vendt ryggen til kristenforfølgelserne. Han bruger sin tid til at plante fredstræer med islamiske ledere, som griner i skægget, når han vender ryggen til, og for uduelig og dum han jo er. Alle vestlige politikere har vendt ryggen til udraderingen af de kristne, og der er ingen, der vil give kristne flygtninge prioritet i asylbehandling, og det gør de netop af angst for det her islamofobi, for hvis vi opprioriterede de kristne, så vil de islamiske stater protestere og sige, at de var blevet diskrimineret. Og det vil ingen politikere acceptere, og derfor vender man ryggen til de stakkels nødstedte kristne, og derfor er det, må vi erkende, at vores kristne kultur, vores kristne solidariske kultur, er i sammenbrud. Det ser vi også på FN, som faktisk er blevet overtaget af islamiske interesser. Lad os bare tage Rådet for Menneskerettigheder, som burde være en af FN's fineste organisationer. Rådet for Menneskerettigheder ledes Gud hjælp mig af Saudi-Arabien, sammen med andre islamiske slyngelstater, som
hver eneste møde i rådet starter og slutter med en hadefuld resolution mod Israel og jøder. Kristenforfølgelserne er tabu, det taler vi ikke om. Der ligger en stor opgave, for selvom vi er et lille land, at være et foregangsland og vise, at vi vil ikke lade vores kristne brødre og søstre i stikken, og vi bør virkelig gøre noget, og alle, der har nogen som helst mulighed for at påvirke politikerne i den rigtige retning, burde gøre det. Men faktisk er den eneste, der reagerer, det er en tidligere eksmuslim, det er nemlig Nasser Carter, som går ind for den her, for at vi virkelig får forvent udviklingen, men han står meget alene med det her. En anden giftpille for vores frie demokratiske kultur, det er meningstyranniet i medierne, i det sociale liv og i skolevæsenet. Indtil for en 20-30 år siden, så kunne vi frit diskutere politiske og kulturelle uenigheder. Vi kunne gøre det videnskabeligt og med passion, men uden had og fordømmelse. Men det er ikke rigtigt mere. Det kan vi ikke mere. Der kommer mange ting fra USA. Vi har fået demokratiet, vi har fået Anders And, vi har fået fuckfingeren, og vi har fået mange andre ting. Men nu har vi også fået meningstyranniet. Det er opstået på amerikanske universiteter, men der bredt sig nu også til danske institutioner og medier. Borgerlige og konservative politikere og debattører kan ikke mere tale på amerikanske skoler og universiteter. Der er ganske vist planlagt en del arrangementer med borgerlige og konservative debattører, men efterhånden som arrangementet nærmer sig, så stiger trusselsniveauet for de studerende, som ikke vil have dem, og så bliver det aflyst. Eller også så sker der det, som man så i Tyskland i slutningen af 20'erne og begyndelsen af 30'erne, at alle møder, der var kritiske indstillet over for nazisterne, blev afbrudt af nazistiske hylekor og bander, som råbte og skreg og bankede dem, der holdt foredrag, og dem, der også hørte til, således at man fik dræbt enhver modstand. Det, som tidligere var argumenter og meninger, det, der var kernen i en universitet, det er jo det, at man den frie meningsudveksling, at man har debatter, hvor man deler sig efter synspunkter og debatterer. Det er afløst af debatter om hudsfarve og kønsidentitet. Der er så almindelighed om i det liberale miljø, at hvide mænd er racister, alle sammen. Sorte og brune mænd er ofre, uanset hvad de mener eller gør, men de virkelige ofre, det er sandheden, det er kendsgerningerne, og det er vores kultur. Der er for eksempel en myte, som dagligt er i samtlige amerikanske medier næsten, nemlig at hvide politifolk dræber sorte amerikanere i flæng nærmest for sjov. Men det er en kendsgerning, som den amerikanske regering har vist i rapporter, at 95% af sorte drabsoffer er myrdet af andre sorte amerikanere. Men røde studerende, de har jo fået provokationsfri zoner. De må ikke udsættes for mikroaggression. Og det vil sige, at selv en potentiel fornærmelse af en student har han ret til at bekæmpe og få tilbagevist, eventuelt få udvist professoren eller noget andet. Så det er endt i et stor heksejagt-hysteri i USA. Og bølgen er kommet til Danmark nu. For eksempel er der jo forbud mod etniske kostymer til universitetsfesterne, så det er slut med mexikanere og kinesere. Jeg kan da huske i min ungdom, der var kunstnerkarnevalet, det årlige kunstnerkarneval i februar måned, som blev afholdt i studenterforeningen. Det var et festligt orgie i alle mulige mærkelige kostymer. Udover dyrekostymer, så var der Genghis Khaner, der var hula-hula-piger fra Hawaii, der var negerhøvdinge fra Afrika, der var alt muligt, og folk havde en vidunderlig tid, og det var netop fordi det var kreative kunstnere, der stod bagved, så var der jo ikke nogen ende på fantasien, og der var ikke nogen, der drømte om, at det skulle være racistisk eller diskriminerende. Men nu er kunstnerkarnevalet dødt, og også universitetsfesterne. Samtidig har vi nu også fået det fænomen, som også er en kulturdræber, som hedder selvvalgt kønsidentitet. Og den er nu blevet implementeret i kalifornisk lovgivning, og jeg kan love jer for, at den kommer også snart til Danmark. Det er jo sådan, at man i USA på sin dåbsattest og sit kørekort, så har man hidtil skulle mærke det med, om man var mand eller kvinde, men nu har man fået en hel del flere muligheder. Nu kan man forlange,
at der skal stå non-binary, det vil sige, at man er kønsfri. Man vil ikke stemples som enten mand eller kvinde. Eller også kan man mærke det med et kryds, hvilket betyder, at man er fuldstændig uden for kønskategori. Og det er oven i købet så vildt, så det er i Californien, at man er tvunget til at undervise børnehavebørn i selvvalgt kønsidentitet. Og det vil sige, at det lille Bruce, han kan gå glad afsted til børnehaven som dreng om morgenen og komme grædende hjem om eftermiddagen som pige, fordi det har de fortalt ham, at det er han nu blevet. Og det vil sige også, at mænd, der erklærer sig som kvinder, de kan benytte dametoiletterne, og de er også på vej i kvindefængsel, hvis det går, som de demokratiske præsidentkandidater gerne vil have det i USA. Og samtidig går de også ind for, hvad der også er en voldsom diskussion stadigvæk, at man i USA som kvinde har ret til abort lige op til fødselstidspunktet. Det vil sige, at man har ret til at myrde et fuldt færdigt barn, der ligger klart på afføringsrampen. Det er en kulturdræber, om noget er. Samtidig vil jeg også godt lige kritisere, at vi har fået klimaevangeliet som et tvangsevangelium, der hjernevasker medier og politikere og alle andre. Vi har fået en ensrettet debat, hvor klima og miljø rodes fuldstændig sammen. Der er jo en kæmpemæssig miljøopgaver derude, men man tror, at man roder det sammen i en frugtsalat. Det er da rigtigt, det bliver varmere, men hvorfor? Hidtil ved vi jo, at solen og kosmiske kræfter har styret klimaet på jorden, men er nu pludselig mennesket. Vi ved, at vi har en istid lige om hjørnet, hvis det går, som det har gået de sidste 800.000 år. Vi er i de allersidste tid af den interglacial periode, vi er i nu. Og der går ikke så lang tid, før vi kan forvente, at det bliver koldere. Men hvis vi åbenbart nu tror, at vi kan styre klimaforandringerne, så kan vi vel også styre udenom istiden. Vi ved, at der er iskerneboringer på Grønland og i Antarktis, som viser, hvordan klimaet udviklede sig gennem de sidste millioner år. Og de viser meget klart, at det er temperaturen, der styrer CO2-udledningen og ikke omvendt. Men det er jo fint for klimakulturdebatten, at vi har klimakoldbøller, som ensretter os, men ikke hvis diskussionen tiges eller tyranniseres ihjel, sådan som det er lige nu. Vi har i Danmark blandt andet to fremragende forskere inden for det område. Det er professorerne Johannes Kryger fra Københavns Universitet og Svendsmark fra DTU, som har skrevet nogle særdeles kloge ting om solens indvirkning på det langsigtede klima, og de gør man alt, hvad man kan for at holde dem uden for debatten. Det har vi ikke godt af. Men klimaets lillesøster er miljøkampen, og også den er præget af tabuer og fortielser. Der er ting, vi må tale om, og der er ting, vi ikke må tale om. For eksempel kommer 95% af alt plastikaffald i verdenshavene. Det kommer fra floder i Afrika og i Asien, ifølge en stor undersøgelse, som den britiske avis Daily Mail har undersøgt. Men det hører vi ikke så meget om. Vi hører nok om forurening, men ikke hvem, der har lavet den. Fordi man må ikke kritisere sorte og brune mennesker, så er vi jo racister og imperialister og islamofober, for det er dem, der bor nærheden af de her floder. Og vi ved, at de smider deres affald i den tørre tid i flodsengene, så kommer regntiden og skyller det ud, og så har fiskene det nede i maven nogle måneder senere. Så der har vi et af de tabuer, som vi ikke må røre ved, og som vi også skal have brækket op, for vi får ikke løst vores miljøproblemer, hvis ikke vi tør se sagen i øjnene. Så har vi også en anden kulturdræber, det er selvhadet. Det er jo Vesten, der har skabt den moderne verden. Alt, hvad der er kunst, teknologi, demokrati, lægevidenskab og materiel livskvalitet, det er skabt gennem de sidste mange hundrede år i den vestlige verden, både i Europa og i USA. Det modsatte er fuldstændig i de islamiske samfund, som intet har skabt, fordi de har en forstenet kultur, som blev frosset fast omkring år 800. Alligevel så er islam stolt af sin kultur, og Vesten hader sin. Hvis du er hvid, så er du racist. Hvis du er mand, så er du kvindeundertrykker. Og hvis du er heteroseksuel, så er du pervers. Og hvis du er nationalliberal, så er du fascist og islamofob. Så vores nye helt er sort, bøsse og illegal immigrant. Så er der noget ved at sige det. Men sådan kan vores kultur ikke overleve. Vi skal vende kajakken, og vi skal være stolte af vores kulturelle,
politiske og økonomiske landvindinger og de sejre, og vi skal have mod til at bygge videre på dem. Og til sidst vil jeg gerne komme med en lille opfordring, som går tilbage i historien. Om morgenen den 22. marts 1945 blev den kun 22-årige frihedskæmper Poul Markeprang Nielsen henrettet i Ryvangen, der hvor mindelunden nu er anlagt. I sit afskedsbrev til forældrene, skrevet tidligere samme morgen i Vesterfængsel, skriver Markeprang, og jeg citerer: "Hvorfor har jeg kæmpet? Fordi jeg mente, at Danmark på den måde kunne blive et frit og selvstændigt land. Jeg dør for en god sag. De kærligste hilsner, bed Gud være med mig, jeres hengivne Poul." Citat slut. Vores danske kulturelle fundament hviler netop på det, som Poul Markeprang bekender sig til i sit livs sidste timer. Et frit og selvstændigt land. Vi har også i dag en pligt til at erkende vores gæld til dem, der gav os deres liv for, at Danmark atter kunne blive et frit land, forankret i fællesskab og folkestyre. De vestlige demokratier er i dag som i 30'erne og 40'erne under pres for antidemokratiske bevægelser, der arbejder uophørligt på, at vores frie samfund skal erstattes af totalitære formynderstater, der nedbryder alle de kerneværdier, der netop udgør et frit og demokratisk samfund. De mange modstandsfolk, der nu hviler i mindelunden, kræver af os, at vi fortsætter deres kamp for et frit Danmark, for vores kultur og for vores folkestyre. Det var de værdier, de døde for, og det var de værdier, vi andre i denne og kommende generationer er forpligtet til at leve og kæmpe for. Tak.